Hej og velkommen til Game Test. I dag der bliver lidt blandet program, men det bliver stadigvæk super fedt. Vi startede med Johannes. Han er simpelthen betræt af alle de der moderne spil. Så han havde fundet tre klassiske rollespil frem, som blev genudgivet. Hvis du som mig er vild med både nostalgi og rollespilsgrind, så kan der være rigtig mange penge at spare ved at kigge nærmere på nogle af de mange genudgivelser af klassiske rollespil, som det bliver spyttet ud på markedet. Jeg har fundet tre frem, der måske er et kig værd. Titan Quest har efterhånden 12 år på banen, men tilbage i 2006 var spillet faktisk et af de mest anerkendte hack-and-slash Diablo-kloner. Nu er spillet så blevet genudgivet på PS4, men desværre så har udviklerne ikke helt formået at konvertere den musebaserede styring til konsollens gamepad. Det er især bevægelser, der er ret langsommelige, og der er en underlig forsinkelse på alting. Der er ikke en helt så umiddelbar følelse med karakterens bevægelser som i eksempelvis Diablo 3, der er fremragende konverteret fra PC til konsol. Grafisk så er Titan Quest også et ret skrabet bekendtskab med en temmelig mudret visuel stil og gammeldags effekter og teksturer. Det virker grundlæggende som om, at udviklerne har sjusket lidt med genudgivelsen og er sprunget over, hvor gæret var lavest. Det ændrer dog ikke på, at Titan Quest basalt set stadig er en ret effektiv Diablo-klon fyldt med loot, bosser og masser af eventyr. PlayStation 4-udgaven kan desværre bare ikke leve op til den langt bedre PC-version. Is Origin udkom ligesom Titan Quest tilbage i 2006, men i modsætning til Titan Quest, så er Is Origin et action-fokuseret japansk rollespil, hvor man kæmper sig vej igennem et stort tårn fyldt med ondsindede dæmoner. Spillet udkom oprindeligt på PC, men er nu ude til både PlayStation 4, Vita og Xbox One. Grafisk så er spillet bestemt ikke noget særligt, men gameplaymæssigt så er Is Origin faktisk et enormt underholdende spil med en række velfungerende systemer og en simpel og præcis styring. Man render rundt i det store tårn, mens man løser gåder, finder sweet loot og smadrer utallige dæmoner. Det er muligt at spille enten som pigen Unica, der fokuserer på nærkamp, eller Hugo, som fokuserer på magiske langdistanceangreb. Historien er solid, og gameplayet er voldsomt vanedannende, og selvom Is Origin måske ser meget gammeldags ud, så er der masser af actionfyldt rollespilsunderholdning at finde. Earthlock er en lidt anderledes genudgivelse end de to foregående spil, i det spillet oprindeligt udkom tilbage i 2016. Nu har udviklerne dog udgivet en forbedret og udvidet version, der især forbedrer historien. Resultatet er et solidt rollespil, udviklet af en række nordmænd, der tydeligvis er store fans af den japanske rollespilsgenre. Earthlock minder gameplaymæssigt meget om Chrono Trigger og andre Super Nintendo-rollespil, der tydeligvis har været en rigtig stor inspiration for udviklerne. Earthlocks største force er, ligesom disse spil, den ret interessante verden, hvor man møder en række meget spændende karakterer. Earthlock er bygget op omkring en fornuftig kombination af gådeløsning og turbaserede kampe, der er både hurtige og meget udfordrende. Der er masser af forskellige systemer gemt i spillet, hvor især crafting er relativt veludbygget. Til tider kan man godt mærke, at Earthlock er udviklet af et relativt lille team, men ambitionsniveauet er så tårnhøjt, at man ikke kan undgå at blive charmeret af den spændende fortælling og de charmerende karakterer. Earthlock kan varmt anbefales. Det
Det vil være lidt tid siden, at vi sidst har kigget på PlayStation VR, så jeg har stået mit headset af og bevæget mig ned i PlayStation Store's dybeste afkroge og fundet tre fede titler, som alle med et VR-headset bør overveje at investere i. Det første spil, jeg stødte på, var Superhot VR. Ved første øjekast, så kunne man måske godt tro, at det blot er en VR-konvertering af det almindelige Superhot, men det er det faktisk ikke. Superhot VR er sit eget spil med nye baner og gameplay-mekanikker. Princippet i spillet er dog det samme som i den almindelige konsoludgave. Du skal ganske simpelt dræbe alle de røde mænd med alt du kan finde omkring dig. Pistoler, geværer, flasker eller dine bare næver. Men der er selvfølgelig et catch. Tiden går nemlig kun fremad, når du selv bevæger dig. I den almindelige konsoludgave af spillet er denne mekanik fed, og med til at gøre Superhot enormt unikt, men i VR er denne mekanik decideret magisk, og med til at gøre Superhot VR til den mest fantastiske VR-oplevelse, som jeg nogensinde har haft. Spillet kræver dog en del plads, for man skal virkelig kaste sig fysisk rundt for at undgå fjendernes kugleregn, og jeg endte også selv med at komme voldsomt til skade, da jeg skulle slå i luften med min Move-controller, og pludselig hamrede min hånd ind i en bogreol. Hvis man har pladsen, så er det dog nærmest som at være med i The Matrix, og jeg må ærligt indrømme, at jeg aldrig er blevet mere opslugt af VR-spil. Det føles bare så sindssygt fedt at spille, og jeg følte mig virkelig som en actionhelt fra start til slut. Derudover så skal spillet også have kudos for at være enormt godt optimeret til PlayStation VR. Move-controllerne er meget præcise, og der er ingen problemer med tracking, og eftersom man selv styrer alt bevægelse fra én position, uden at spillet rykker rundt på en, så er det også muligt at spille i længere tid uden at få det dårligt. Et klart must-have. Tutti Frutti var mit næste stop på min lille rejse ind i VR-land, men hvad der ved første øjekast lignede et simpelt, dumt, arcade-agtigt spil med et æstetisk udtryk, der måske minder lidt for meget om Job Simulator, endte faktisk med at overraske mig med relativt meget dybde. Du arbejder i et supermarked, hvor dit job er at scanne forskellige varer ind, men samtidig så skal du passe på, at du ikke bliver dræbt af en hær af ondskabsfulde frugter, som konstant kommer tættere og tættere på. Den eneste måde at komme af med frugterne på, er selvfølgelig ved at plaffe dem ned med butikkens kæmpe arsenal af våben, så du fortsat kan passe dit job. Spillet er med andre ord en humoristisk shooter, men med et twist i form af, at du hele tiden skal bruge begge hænder til at udføre to forskellige opgaver, hvilket overraskende nok gør, at man konstant er meget mere engageret i spillet, end man typisk vil være i en normal VR-shooter. Derudover er der masser af indhold i form af mange baner med forskellige fjender, bosskampe og nye forhindringer, samt muligheden for at unlocke masser af våben, som er sjov at fjolle rundt med. Det er simpelt, ja, men det er god, dum og letspiselig underholdning, så hvis du kan lide den slags arcade-agtige skydespil, så er Tutti Frutti nok en af de bedre. Today wasn't a disaster, but there's definite room for improvement. Sidste stop på Bjørnskovs store VR Road Tour blev VR-udgaven af Bethesdas stortitel Skyrim, som efterhånden er blevet genudgivet flere gange end Street Fighter 2. Så snart man tager headsettet på, så glemmer man dog hurtigt, at Skyrim måske er blevet malket lige lovlig meget, for omgivelserne virker med det samme både velkendte, men også ekstremt friske og overdådige. I VR går det nemlig virkelig op for en, hvor stort og levende Skyrim egentlig er. Det føles nærmest som et helt nyt spil, når man ser alting tæt på i 3D. Og alene den oplevelse, som man har første gang, når man træder ind i spillet, retfærdiggør næsten den et peberede pris af 500 kroner. Derudover så er det også et af få VR-spil, som varer mere end et par timer. Og selvom man måske allerede har spillet til døde på de almindelige konsoller, så føles det virkelig som en helt anden oplevelse, når man selv bliver en del af verden. Karakterer føles nu som rigtige mennesker, og grotterne er pludselig vildt uhyggelige. Bjergene ser meget større ud end på en skærm, og alting føles bare generelt meget ægte. Huh?
Spillet understøtter den traditionelle styring med en standard PlayStation 4-controller, men man kan også vælge at spille med to Move-controllere, hvor man får lov at svinge rundt med sin våben på åndssvage måder og kaste badass magier med sine rigtige hænder. Det er ekstremt sjovt at prøve, og første gang man gør det, føles det også ret magisk. Men det suger samtidig også meget seriøsitet ud af spillet, når man skal forsøge at ramme fjenderne, og i stedet ender med at ligne en ekstremt flamboyant nordridder med meget løse håndled. Skyrim VR er dog stadig et køb værd, for det puster virkelig nyt liv i en klassisk oplevelse, som jeg tror mange derude måske higer lidt efter. I dag der fløj Alexandra ind på en kost, og i løbet af dagen der rådte hun rundt i en kæmpe stor røde. Og fniste hele tiden. Tror du ikke på mig? Se selv her! Kan I huske de gode gamle Harry Potter-spil, hvor man skulle løbe rundt på Hogwarts, kaste trylleformularer, finde tusser, spise multismagsbønner? Ja, jeg ville ønske, at Little Witch Academia var lige så godt. Desværre er Little Witch Academia bare ikke en særlig fortryllende oplevelse. Jeg har set noget af tegnefilmen før, og jeg elsker hekse, så jeg vil virkelig gerne kunne lide det. Men det er bare ikke særlig godt. Little Witch Academia bygger på animeen af samme navn. Du spiller som Akko, som går på hekseskolen Luna Nova sammen med sine venner. Hun er ikke særlig dygtig til magi, men hun har masser at gå på mod, og hun har det med at rode sig ud i problemer. Denne gang er hun kommet til at pille ved et ur, der gør, at den første dag i sommerferien gentager sig om og om igen i et loop, og det er kun ved at reparere uret, at hun og hendes veninder kan holde resten af deres ferie. For at kunne gøre det, skal de finde forskellige nøgler rundt om på skolen, som kan lukke op for nogle dungeons. I de her dungeons kommer kampaspektet af spillet, som også er en noget brugede oplevelse. Soundtracket er virkelig godt, men så stopper min ros vist også der. Little Witch Academia Chamber of Time kan ikke helt finde ud af, hvad det egentlig vil. Det er en blanding af anime-klip, cutscenes, dialog mellem figurerne og at man kan rende frit rundt på skolen. Det ville egentlig ikke være et problem, hvis det fik lov til at være sådan i længere tid, men desværre skifter det ret ofte og så hurtigt, at det bliver en hakket affære. Man når ikke at fordybe sig ordentligt, før det pludselig er noget nyt, og det gør desværre, at oplevelsen bliver mere irriterende end sjov. Dialogdelen af spillet er egentlig helt ok. Der er fuld voice acting på både engelsk og japansk. Desværre er underteksterne hurtigere end figurerne taler, og animationen er bare ikke spændende nok til at holde interessen, så man ender ofte med at skynde sig at læse deres replikker og klikke videre. Det er ærgerligt, da der er nogle gode skuespillere, der har indtalt lydsporet, men det får ikke lov til at komme til sin ret, når munden er dovent animeret og bevægelserne repetitive. Dertil er der, når man får lov til at gå frit rundt. Akkus gang driver mig til vanvid. Jeg har aldrig set nogen gå så stift. Det er lige før hun skulle melde sig ind i den danske livgarde. Jeg ender tit med at løbe i stedet, bare fordi det er æstetisk pænere. Jeg kan ikke holde ud og se på det. Grafikken er ellers ganske fin. Det er selvfølgelig i samme stil, som serien det stammer fra, men det fungerer virkelig godt. Bare ikke lige, når de bevæger sig. Det er der, hvor det igen kommer til udtryk, at det er en underlig mellemting, der måske ville have fungeret bedre som visual novel. Når man endelig når til kampaspektet, er det desværre endnu en skuffelse. Det er noget mudder og rod, hvor man har forbandelser, der både er afhængige af en cooldown timer, og at du har nok magipoint. Det ville have været helt fint, hvis det kun var én af de to ting. Men i stedet er det frustrerende og et uintuitivt system med kedelige bosskampe og AI's, der ikke er særlig kloge. Og det bliver bestemt ikke bedre af, at man først skal gemme langt inde i spillet. Dine save points er krystalkugler, som kræver, at du kaster en trylleformular på dem. Men desværre er Akko så dårlig til magi, at hun skal drikke en trylledrik, før hun kan gøre det. Hver gang. Det betyder, at dine save points er låst, medmindre du har købt trylledrikken med de point, du samler ved at slås mod monstre. Jeg ved ikke med hjerner, men at man ikke kan få lov til at gemme ved et save point, der er lige foran snuden på en, det gør bestemt ikke spillet nogen tjenester. Okay, hør. Jeg vil virkelig gerne kunne lide det her spil. Det er alt, hvad jeg elsker.
nuttede piger, magi, hekse, eventyr. Men alligevel, så kan jeg bare ikke få mig selv til at give det mere end 2 stjerner. Der er simpelthen for mange mangler, det er for rodet. Og det kan selv ikke den sødeste heks rode bud på. Hvem er det, som har 2 tommelfingre og elsker David Cage-spil? Stay back! Don't come any closer or I'll jump! No, no, please, I'm begging you! Go, go, go! Jeg har virkelig set frem til Detroit Become Human, til skaberne af de samme, som lavede Heavy Rain i sin tid. Så læn dig godt tilbage og nyd en spændende historie. Faktisk dengang Heavy Rain udkom, der havde slet ingen PlayStation. Men så var det godt, Mathias her på redaktionen, han havde en. Så jeg tog ofte om til ham, og så gamede vi langt ned på natten. Det var pissefedt. Jeg har fornemmelsen, at du får den samme gode oplevelse her med Detroit Become Human. Det overordnede emne i Detroit Become Human er, hvad der sker, hvis androider får følelser. Emnet er ikke helt original. Der er en lang række bøger, film, serier, der har taget lignende emne op. Du har sikkert hørt om drømmer androider om elektriske får. Men tilgangsmåden og den måde, du oplever det på i Detroit, er virkelig fedt. Du spiller som 3 forskellige androider i spillet. Connor er en specialenhed, som er på jagt efter androider, der har fået følelser. Kara, som hjælper til hjemmet og er god til børn. Og Marcus, som passer på en ældrende herre. Det starter forholdsvis stille ud i Detroit, hvor du for eksempel skal tage skrald ud og gøre rent. Men pludselig tager det fart, hvor du skal løse mordgåder med Connor, beskytte en pige mod en voldelig far med Kara, og lede en revolution med Marcus. Do it. Alright. It's enough. Leave it alone. Det er så helt op til dig, hvordan historien skal udfolde sig, da du står med den største del af de valg, der skal begås i spillet. Du får bank af din herres søn, som er misbruger, hvor du strengt får at vide, du ikke skal gøre noget. Hvad vil du gøre? Eller en far slår en lille pige. Vil du adlyde ordre, eller vil du beskytte pigen? Hvad vil du vælge? Som i dette eksempel har jeg valgt at konfrontere den voldelige far, som ender ud i en nævenkamp. Men så kan du også vælge at tage pistolen i huset og true med den. Hvad vil så ske? Det er nogle svære, men fede valg, du skal vælge. Og der er mange forskellige måder, det kan udfolde sig på. Hvor et tryk forkert kan have en voldsom konsekvens. Der er nok en del, der ikke synes, det er fedt, at det er quick time events, der skal afgøre, hvordan det udfordrer sig. For man skal helst kende sin kontroller ret godt for at få det bedste resultat. Men heldigvis er der plads til et par trykfejl i hister her, som stadig kan være tilfreds med det udfald, man får. Watch out, Kara! Come here, bitch. Historien bliver virkelig spændende, og man sidder på kanten af stolen i mange sekvenser. Og hvis man bare gider at leve sig lidt ind i det, vil jeg næsten tro, du bliver lige så opslugt af det, som jeg blev. Ansigtsanimationerne er virkelig spot on. Man kan tydeligt se personernes ansigtsudtryk. Og det kan godt gå hen og blive en smule uhyggeligt, hvor tæt det faktisk er på at fange en persons virkelige ansigt. Omgivelserne er super detaljerede, og man føler virkelig, at det er en levende verden. Det er lidt en skam, at man ikke kan bevæge sig alle steder hen. Det tror jeg er langt fra for alle, og det er slet ikke perfekt. Men jeg giver stadig 5 ud af 5 stjerner, fordi jeg var underholdt hele vejen igennem, og det er en suveræn historie. Så hvis du bare er en smule nysgerrig, så synes jeg, at du skal give det skud, for det er en oplevelse, du sent vil glemme.
Hoffman er i hvert fald forberedt på zombie-dommedag. Han har en kæmpe stor bunker, gravet ned under jorden, fyldt med alle mulige ressourcer. Motorsave og shotguns, jeg ved ikke hvad. Så er det godt, vi har sat ham til at spille State of Decay 2. Zombie over there. Er du klar til en årgang hårdkogt zombieoverlevelse, hvor du skal stå for at samle en flok overlevende og sørge for, at de holder sig i live? Undervejs skal du bekæmpe mod zombier, du skal mod andre overlevende og imod en masse fejl. Og jeg ved snart ikke, hvilke af de tre, der er mest uhyggelige. Got a screamer here. State of Decay 2 slipper dig løs på et åbent kort og lader dig opbygge din egen koloni af overlevende, mens spillet simulerer det meste af verden omkring dig med tilhørende dynamiske sidemissioner. Der er ikke noget fastlagt narrativ vej, men i stedet opstår der små fortællinger baseret på de situationer, du kommer igennem undervejs. Home sweet home. Du tager ud og henter ressourcer og bringer dem tilbage til din base, hvor du nogle gange kan opgradere dit udstyr eller faciliteter, før du begynder dig afsted efter flere ressourcer. Denne repetition kan godt være svær at undgå, men den kan være med til at skubbe nogle spillere væk fra spillet. Til gengæld er State of Decay meget unikt fra andre lignende spil, da mange ting simuleres, som gør dine oplevelser unikke. Noget jeg derimod synes er et større problem, selv hvis man er ombord på spillets præmis, er den store mængde micromanagement, som styringen af din base kræver. Du kan aflevere dine ting temmelig hurtigt, hvis du har en bil. Men hvis du skal skifte personen, du styrer, som du skal temmelig ofte, så skal du til at flytte frem og tilbage med udstyr. Som et eksempel på en spontan opstået historie, så var jeg ude på en mission med en person fra et community i nærheden af vores base. Vi blev overvældet af zombier, og han døde desværre, så missionen blev en fiasko. Lidt tid efter kontaktede de sidste overlevende mig fra hans community, og de vil gerne være en del af mit slæng, fordi de ikke længere kunne overleve selvstændigt. Det vil sige, en uheldig, forfejlet mission blev altså pludselig til to nye medlemmer til min koloni, og det helt uden, at udviklerne havde besluttet, at det skulle være en historie på forhånd. Og det fænomen er stadig State of the Case største styrke. En af de nye ting i State of Decay 2 er Plague Hearts, der er rødder af ondskab, der kan fremkalde ekstra aggressive zombier, som også kan smitte dig med zombievirus. Du skal bruge mange ressourcer for at klare de her Plague Hearts, da de skal skydes eller springes i stykker. De har også været årsagen til at have mistet utallige overlevende. For at klare spillet skal du udføre din kolonis særlige missioner, der er baseret på din udvalgte leders arketype. Måske skal du stå for at sørge for lov og orden i den postapokalyptiske verden, eller prøve at dominere de andre overlevende i området. Når de er klare, så kan du vælge at migrere til et helt nyt område med tre af dine overlevende, og starte processen forfra med en sværhedsgrad, der lige er skruet tak op. Jeg synes ærligt talt ikke, at efterfølgerne har rykket sig nok. Der er ganske enkelt for mange fejl, og animationen er stadig stive og kluntet, og simulationen er ikke udbygget synderligt. Tænk på et udbygget politisk system, hvor de andre kolonier var mere politisk aktive, eller du kunne møde dem i færd med missioner. Play cards er en god idé, fordi de presser dig mere på dine ressourcer, men der mangler et højere mål end blot dine lederbaserede missioner går op i sidste ende. De historier, som opstår, mens du spiller State of Decay 2, har vægt, fordi at deres konsekvenser er tunge og permanente. Men hvis der sker noget skidt på grund af en fejl, så kan det godt være, at det ikke altid føles lige fair.
Generelt så har efterfølgeren heller ikke bevæget sig nok i forhold til sin forgænger, så det kan ikke undgå at skuffe. Det nye online-del er heller ikke vildt godt sat sammen, og den er heller ikke særlig stabil. Så er det desværre slut for i dag. Men I kan trøstes med, at I kan følge os ind på Facebook, Twitter og YouTube. Og det hedder GameTest Danmark. We'll be right back.